know that it's worth it. Hanging on for you. Længe besked efter to. Han svarer ikke. I can see the truth. There are broken. Oh, wow. Cammy, kom lige og se det her. Alle de piger, han hænger ud med, de er virkelig smukke. Ja, men altså, okay, de er smukke. Men de er ikke Penny Mendes. Hey, stop med at kigge på det der og få noget søvn. Du skal være frisk til i morgen. Okay. Godnat. You're still the right one for me. Never been so sure. We were always meant to be. They say, how can it be possible? We're surely ready for a fall. Læg en besked efter to. More than ever before. I've never been so sure. Endelig. Puh. Oh. Vent. Italien. Hey, Penny. Jeg har misset din opkald igen, men det er nok også nat i Italien, ikke? Og jeg er så træt af at være på den anden side af jorden. Jeg savner dig virkelig Sepp, meget. Må vi ikke få et billede med dig? Kom nu. Jo, selvfølgelig. Okay. Sepp, vil du med ud og spise? Ja, der er jo det der nye burgersted. Ja, så kom. Ja, fedt. Vi ses. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.